gyldent minut det her. Den der aflevering for Mukhtar er rigtig god. Den der også. Selvfølgelig en ny mand, der kommer til at sparke den videre. Men det er et godt løb, han laver, Pukki. Prøv at se den her igen. Jeg har hættet op. Pukki fortsætter sit løb frem. Der. Så lidt heldig med, at en ny mand kommer og rammer den. Der rammer han den, og så kommer Vildtjæl og sparker den ind med venstre. Han kan med det hele.